Thomas Rathschild, på dit visitkort anno 2012, der er jo blandt andet titler som foredragsholder og så forfatter. Og så er du tidligere jægersoldat, eller jægersoldat. Eller hvordan ser man sig selv nu, når man er stoppet i korpset? Ser du stadig dig selv som en jægersoldat? Jamen altså, jeg føler mig altid jeg vil altid føle mig som en jægersoldat. Jeg er jo ikke operativ længere, og det bliver jeg heller ikke igen, men altså, jeg vil aldrig føle, at altså en del af mig vil altid være jægersoldat. Det vil jeg aldrig slippe det her. Og en del af min identitet som forfatter er jo også det at være jægersoldat. Det er jo hele mit projekt i mit forfatterskab. Det er jo simpelthen at bygge det op omkring troværdigheden, omkring min fortid som jægersoldat. Og de to ting, de hænger jo uløseligt sammen. Men hvordan tror du så, at Jægerkorps har den oven på de sager, der har været? Tror du da ikke, de ser dig som en jægersoldat? Altså den kontakt, jeg har med Jægerkorpset, det er jo sammen med mine venner i patruljerne. Og der håber jeg og tror da, at de stadigvæk anser mig som en jæger. Ikke tjenestegørende jæger, men altså en operatør med 11 års erfaring, hvad jeg jo har. Og det der ikke er kimse af, og det tror jeg, de vægter og respekterer stadigvæk. De er udmærket godt klar over, at jeg ikke er nuværende. Så er der andre dele af korpset, som sikkert anser mig for at være ikke jæger længere, ikke? Og måske ikke. Men altså, i forhold til din debutbog, Jæger i krig med eliten, der var vel også et opgør mellem dig og korpset? Ja, det var der. Og der er helt sikkert nogle korpset, der synes, jeg er jordens største røvhul, fordi jeg skrev den bog der. Det er der ingen tvivl om. Og det fortæller jeg også fuldstændig ærligt omkring, når jeg holder foredrag. Og så er der den anden del. Det er de operative primært, der har det helt cool med den bog. Og synes, at den promoverer korpset på en god og positiv måde. Altså, der er jo nogen i korpset forsvaret generelt, som er den holdning, at man skal holde sin kæft. Hvorfor skal man det? Det er den gamle skole, mange af dem, og man skal også huske på, at mange af dem, der netop siger det er altså, med respekt for dem i øvrigt, det er folk, som ikke er overbaseret og oplevet det store selv, og ofte ikke har rigtig særlig meget at fortælle, for nu at sige det ret direkte. Det er ofte folk, der ikke har selv noget at skrive om. Og de er den gamle skole, der er koldkriger, måske, som også vi skal holde vores kæft. Men der er et element af jalousi i det også. Det er, hvorfor skal ham der Rathschild ud og skrive en bog på vores bekostning? Vi er Jægerkorpset. Det kan også være, at mange af de operative, der er i Jægerkorpset nu, de er alle sammen med i krig. Mange af dem er blevet skudt på, og mange af dem har slået folk ihjel. De gamle har ikke prøvet det. De ryster måske lidt i bukserne over deres status i korpset. Det er stammen igen, ikke? Og de føler det måske som en trussel, når de der nye operative, de begynder at kæfte op. Det er blandt en som mig, der skriver en bog. Så det kan måske også være noget med det at gøre, en form for jalousi, eller hvad fanden vi er. Men det, der er helt afgørende for mig, det er, at jeg stadigvæk har mine gode relationer sammen med mine patruljekammerater. Jeg har vel sådan en 5-8 stykker, som jeg virkelig holder af, som jeg er tætte på, og jeg taler jævnligt med. Og havde jeg ikke bevaret den relation ikke været intakt efter bogsagen og det der, så havde det på ingen måde været hele projektet værd. Og det er så også derfor, at de var med under skriveprocessen. Når jeg skrev kapitler, så sendte jeg det til dem. Så sagde jeg, hey, hvad synes I? Er der noget her, som vi ikke synes er i orden? Det gjorde jeg under skriveprocessen, og efter hele manuskriptet var færdigt jo. Fordi det var afgørende at have dem med, der ligesom kunne lægge den af, så det er meget nemmere at kunne udgive en bog også. Så jeg kommer løbende bagefter og siger, hey, synes I det her er i orden, efter jeg har udgivet bogen? Nu er der efterhånden et par titler omkring Jægerkorpset, skrevet af tidligere jægersoldater. Carsten Mørk, sådan godt nok var mest omkring Ranger School. Så har der været Nikolaj Margalet, Jo du kan, Lars Møllers Jæger 200, din egen jæger i krig med eliten osv. Men man har endnu ikke set noget fra jeres parallelklasse Frømandskorpset. Nej, jeg vil ønske, at snart komme en. Jeg tror, der er mange, der er blevet skræmt af min bogsag også. Det tror jeg. Jeg tror, der er mange, der tænker, at vi skal fandme ikke ud i det stormvejr, Rathschild var i. Og det synes jeg er synd, fordi
Altså det er jo tåbeligt, at man ikke kan høre noget om, hvad Frømandskorpset de bedriver. Det kan da godt være, at de får besked på, at de simpelthen ikke må skrive bøger. Jeg synes, det er synd og skam. Jeg synes, det kunne være fantastisk med en bog om en frømands liv, både i Adenbugten omkring hans boardingmissioner på somaliske piratbåde. Hvad har vi? Det er nogle dygtige fyre, så hvorfor fanden skulle vi ikke få nogle gode historier om dem? Det kan også være, at der en gang imellem, du ved, hvis man er meget hemmelig, så føler man sig betydningsfuld. Det skal jeg ikke kunne sige, at det er det, der er tilfældet, men mange mennesker ved at have det på den måde, at hvis man er lidt tys, så er man også noget inden for musikken, ikke? Men altså, for helvede. Lad os nu høre. Det skal selvfølgelig ikke noget, der går ud over den operationelle sikkerhed og tavshedspligt og sådan ting der. Det er klart, det skal det ikke gøre. Men derfor kan man sagtens skrive nogle gode historier, fortælle nogle gode historier. Og det synes jeg, vi mangler. Jeg håber, der kommer en bog fra en frømand. Altså, specielle operationsstyrker har jo altid traditionelt været enheder, som er omgivet af en vis mystik. Man har jo set, på trods af det, masser af steder, der er skrevet bøger om det. Det var helt den britiske kultur, der startede det, ikke? McNabb kender vi alle sammen, Bravo 20, Chris Ryan, og så kom der en masse andre forfattere til også, ikke? Senere tid er det jo eksploderet med amerikanske SEALs, der har skrevet bøger. En svær dag, American Sniper, hvad har vi? Og jeg tror bare, altså det er i forbindelse, især her de sidste 10 år, i forbindelse med kampagnen mod terrorisme, hvor stort set alle vestlige lande har været i krig, enten i Afghanistan eller i Irak, og titusindvis af unge mennesker har været i krig. Så jeg tror også, man skal se det i lyset af det. Der er så en stor del af hele vores liv har på en eller anden måde beskæftiget sig med krig, terrorisme, islamisme. Og når man har så mange unge mennesker, der drager krig, og øvrigt mange af dem, for hvem det har de konsekvenser, de har, så tror jeg, det er helt naturligt, at der kommer nogle historier ud en gang imellem. Og det er også sådan, vi lærer som mennesker. Altså, vi kan jo ikke bare alle sammen sidde med toiletruller for øjnene, og så altså, det er jo på den måde, verden den formes og skabes. Det er, at vi udveksler erfaringer og information, og det bliver skrevet bøger, og der bliver lavet film osv. osv. Sådan udvikler vi os. Så skal danskere også have en fornuftig indsigt i, hvad det er, de også bruger deres skattepenge på, jamen, så synes jeg kun, det er fint, at man har både bogproduktioner og filmproduktioner om de temaer. Nu er du så gået fra det her spændingsfyldte hverdagsliv i uniform til at sidde foran en computer og altså i kraft af dit virke som forfatter. Hvordan er dit liv nu? Jeg har sgu aldrig haft det bedre egentlig. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har et virkelig privilegeret liv. Jeg lever og kan leve fint, og det jeg beskæftiger mig med, og det jeg beskæftiger mig med, det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Og gør man det, så har man virkelig så er man et privilegeret menneske. Jeg har prøvet at være lønslave. Jeg har prøvet at stå op hver morgen og tage på arbejde, hvor jeg dybest set ikke har lyst, og mit arbejde rammer mig en skid. Og det er bare ikke godt. Og det er virkelig privilegium at kunne sige, at det man laver som arbejde professionelt, det kan man lide, og det kan man leve af. Det er jo noget et stilskift at gå fra at være aktiv i trøjen til at blive forfatter. Altså både rent fagligt, men i virkeligheden vel også personligt. Selvfølgelig er der nogle udfordringer med det, altså rent fagligt. Det er jo en helt anderledes arbejdsproces. Jeg er vant til at lave et meget fysisk arbejde sammen med gutterne i korpset. Være ude med dem, træne på operationer. Og nu sidder jeg lige her bag min kæmpe store skærm og skal producere nogle ord på papir. Ikke? Og det kan jo næsten ikke blive mere fremmed for hinanden, jo. De to verdener. Så selvfølgelig er det en udfordring. Og så handler det vel også om at have en stor portion fantasi? Det gør det. Kreativitet. Har man ikke det, så er man helt sikker på at skrive noget, der ikke er fængende. Så det kræver helt sikkert noget fantasi og noget kreativitet. Og sidst men ikke mindst inspiration. Og det er jo ofte problemet, når man lever i Danmark. Hvis man skal skrive om noget, der er eksotisk, hvad jeg jo gør. Nu er jeg i gang med at skrive en bog om Somalia. Og der får man ikke inspiration i Danmark ved at sidde her jo. Så inspiration er også fuldstændig afgørende. Og det er jo også en af grundene til at så nu arbejder jeg i Somalia i Mogadishu, netop for at indsamle inspiration til den nye bog. Kan du fortælle lidt om den nye bog? Nøgleordene i den, det er biologisk terrorisme. Det er danske gidsler i Somalia.
To danskere på ferie i Kenya, en professor i mikrobiologi og hans datter, bliver kidnappet i Kenya af Al-Shabaab i det nordlige Kenya, bliver fragtet til den sydlige ghetto-region i Somalia, hvor de bliver puttet ned i et sort hul. Her bliver faren, professoren i mikrobiologi den danske professor, han bliver tvunget til at lave en biologisk terrorbombe af en koppevirus, som Al-Qaida fra Yemen har købt på det sorte russiske marked. Jeg har lavet en hel masse research til det, og desværre er den type virer tilgængelig på det sorte marked. Faren han bliver tvunget til at lave en biologisk terrorbombe, og den skal udløses i en europæisk hovedstad, formentlig København. Man kommer fra efterretningstjenesternes side på sporet af den hændelse. Dels fordi man tror, at de er døde, de 2 danske gidsler. Man finder ud af, at de ikke er det ved hjælp af noget elektronisk aflytning mellem Danmark og Sverige. Og man opsporer samtidig, at Al-Qaida de har købt en virus på det sorte marked. De 2 ting bliver koblet sammen. Og så står alle de røde lamper i forskellige efterretningstjenester i de vestlige lande og blinker. Amerikanerne de er berøringsangst med Mogadishu, Somalia efter Black Hawk Down i 93. De vil ikke rigtig gøre noget ved det. De vil gerne stille nogle droner til rådighed og nogle efterretningsofficerer, noget knowledge, noget intel. Derover vil de ikke røre ved det. Derfor vælger man at indsætte en jægerpatrulje med Plessner i spidsen, infiltrere ind i Somalia for at opspore de 2 danske gidsler og befri dem, og hurtigst muligt få sat en stopper for den biologiske terrorbombe, som er på vej til Europa. Og der bliver han så i samarbejde med en somalisk milits med navn Al-Sunna Al-Jamaa, bliver han så i stand til at infiltrere dybt ind i Somalia for at finde ud af, hvor danskerne er. Og så går det ellers over stok og sten der, når de nu finder gidslerne. Og hvad det ender med, det må vi jo se. Hvordan er så situationen lige nu, altså helt aktuelt i Somalia og i Mogadishu, altså sådan overordnet set, hvordan ser det ud i landet? Somalia er jo det, man kalder en fejlslagen stat. Det vil sige, siden jeg tror det er 91, har de jo ikke haft en stabil regering. Og op igennem de sidste par årtier har det været et kaos, et fragmenteret land med klaner og militser, der har slået om magten i landet. Endelig her i slutningen af 20'erne, jeg tror det var i 2007, 8, 9, jeg kan ikke huske præcis hvornår det var, kom der så en midlertidig regering, som man så forsøger nu at hjælpe så godt som muligt. Situationen i Afghanistan, eller i Somalia lige nu, det er, at man har regeringen på den ene side, støttet af den afrikanske union, og nogle forskellige andre aktører, Kenya og FN og det internationale samfund i det hele taget. På den anden side har man så Al-Shabaab. Al-Shabaab er en terrorbevægelse, som ønsker, at der skal indføres sharia i Somalia, som vi kendte fra Taliban-tiden i Afghanistan. Al-Shabaab de er støttet af Al-Qaida, primært i Yemen, på den arabiske halvø, og de er så op imod og forsøger at bekæmpe stabiliteten i landet. Fordi jo mere stabilitet, jo hårdere og dårligere betingelser for dem bliver det at operere. Det går ikke særlig godt for Al-Shabaab. De bliver trængt længere og længere sydpå med hjælp af styrker fra Kenya end vestfra. Etiopierne er der også, og så den afrikanske union. Så de 3 aktører kæmper mod Al-Shabaab. Men der er stadigvæk en masse problemer og en masse udfordringer for somalierne. De er langt fra i mål endnu. Og Al-Shabaab, selvom de er trængt, så sender de jævnligt selvmordsbomber op til Mogadishu. Altså jeg var der sidst her for 4 uger siden, og jeg var der i 7 dage, og der var der 3 selvmordsbomber i byen på det tidspunkt der. Der var mange likvideringer også af folk, der tilhører enten regeringsapparatet eller journalister. Somaliske journalister blev også likvideret. Så Al-Shabaab, de tager simpelthen stadigvæk op, og der er ingen kontrol med Mogadishu. Alle kan jo bare køre ind i byen, så køre ind på en knallert med en selvmordsvest på, og køre ind på et marked. Det er slet ikke noget problem. Så på den måde er der stadigvæk en masse udfordringer, en masse utryghed i Mogadishu. Og så hænger der jo stadigvæk det der spøgelse over byen, Black Hawk Down, amerikanernes operation, der bliver skildret i filmen Black Hawk Down. Alle aktører, internationale aktører, de ryster på hånden, når de hører Mogadishu og Somalia. Fordi det er forbundet med så mange traumatiske oplevelser og operationer
og fejlslagende initiativer. Så når man kører rundt som hvid mand i Mogadishu, så er man stort set alene. Så man er rimelig meget på udbanen, når man er i Mogadishu? Det er man helt sikkert. Og problemet med Mogadishu er, at hvis der sker noget, hvis jeg ryger i nogle problemer, jeg bliver skudt, ryger i en selvmordsbomber, og jeg får en svær lesion eller en skade, sådan noget lort. For du har ikke nogen medical facilities overhovedet i Somalia. Jeg har godt nok en forsikring, men hvis det skal være akut, så er vi på spanden, fordi der er ikke nogen kompetencer. Vi har selv noget vi kan gøre selvfølgelig, men man tager ikke bare lige ned på en base, og så er der et felthospital derude. Så skal man til Kenya, og der kan gå en dag eller to, før man er derude. Så det er noget lort. Bliver man syg, alvorligt syg eller noget, så har man også et problem. Men altså akutte skader, i den forstand er det et farligt sted at være. I Bagdad, hvor jeg har været i Afghanistan, der har du sjældent længere end en halv time til virkelig kyndige hænder, der kan tage vare om dig. Og der har du intet af i Mogadishu. Jeg har mit tourniquet, min skudsikre vest, og det er det. Så det er et problem, eller en udfordring. For at vende tilbage til dine bøger og historien om Plessner og hans gutter, så er det jo i virkeligheden en trilogi, hvor etteren Shadow Army den foregår i Afghanistan, og toeren her, Sort Daggry, foregår i Somalia. Har du allerede på nuværende tidspunkt en idé om, hvor at Plessner og hans gutter de havner henne i træerne? Ja, det har jeg. Jeg har en helt overordnet idé. Og der tager vi en smut til Grønland. Der er jo masse hænder, der gerne vil have fingrene i kagedåsen med Grønland. Kineserne, og der er nogle mineselskaber, og der er masser, der gerne vil have andel i Grønlands råstoffer. Og kineserne blandt andre. Plessner, han kom ud for en meget traumatisk hændelse i starten af den 3. bog, hvor han stort set går i hundene, slår en mand ihjel i en slåskamp på grund af druk og alkohol. Og han starter bliver suspenderet fra forsvaret og starter på en ny frisk i et sikkerhedsjob på Grønland i en mine, hvor han står for noget sikkerhed der. Stadigvæk lidt hang til flasken. Kineserne er i den mine der. Det er den kinesiske efterretningstjeneste også. Og der sker nogle drabelige ting og sager, som Plessner han bliver suget ind i. Så han kæmper i Grønland i næste bog mod kinesiske efterretningsagenter og forskellige andre aktører. Og der kommer også lidt uventet hjælp fra korpset, nogle gamle drenge derfra, som finder ud af, at han har brug for hjælp. Så det er den 3. bog.